Hvor er vi? Hvad? Hvor er vi henne? Hvor er vi? Ja. Jeg så. Tæt på Bornholm. Jeg er meget sjovere sammen med dig. Så går jeg hjem. Nu har vi været ude i teltet i 3 timer snart. Jo. Så er vi ude. Swimming in the sea. Ej, hvad er det her? Læg din telefon. Hvad? Sov. Jeg har ikke min telefon. Så er der sgu snap. Der er også besked. Nope. Er din far skrevet? Rasmus Sebak! Sandstorm! You're kidding me! Det er så fat. Jeg kan ikke, det er for koldt. Ej, vi kan se min trusse. Ej, ikke film mig, Sarah. Det kan jeg. Ej, jeg kan ikke.